Velkommen. Vi har inviteret Christian og Lotte til at diskutere Ledelseskommissionens anbefalinger. Ledere skal udvikle sig, Lotte. Hvorfor skal de det? Det skal de, fordi at hvis ledere ikke prioriterer ledelsesudvikling, så bliver de faktisk dårligere og dårligere over tid. Opbyg leders kapacitet for at give hinanden feedback i dagligdagen op mod driften er faktisk noget af det, som vi ser er allermest effektfuldt. Så vi kan arbejde med lederteams. Vi kan nogle steder kigge på, om det er klogt, at der er 90 medarbejdere til den samme leder. Vi kan arbejde med at distribuere, deles om ledelsesopgaverne. Det er noget, jeg hører, at I siger, at det er noget, det vi kan gøre.